Ruben Lund har fået et stipendium på 60.000 kroner, som skal bruges til studier i orgelimprovisation hos en organist i Stockholm. Ruben Lund er selv organist i Gentofte Kirke ved København. De fleste mennesker ved, hvordan et klaver ser ud. Og et orgel har jo også sådan sort og hvide tangenter, men ellers er det jo et lidt uoverskueligt instrument. Er det ikke? Jo, det kan man sige. Det kan godt ligne sådan et cockpit nærmest med fuldt af knapper og sådan noget. Men det har også mange muligheder, og der er rigtig mange toner i det, og i forskellige højder. Og for eksempel så en tone her, ikke? Den kan være i den her oktav, og så hvis man hiver et andet register, så klinger den en oktav over, og så det er faktisk 3 oktaver, og på det øverste så er det faktisk 4 oktaver. Så det giver en helt anden lyd, ikke? Og ikke nok med det, så er der faktisk forskellige toner på den samme tone. For eksempel hvis jeg hiver her, så kommer der en kvint på. Og så er der faktisk 3 forskellige toner på. Men det så giver sig en farve, ikke? Hvordan holder man styr på det? Nå, men det kræver bare lidt indføring. Man kender sit instrument, og ja, det finder man ud af efterhånden. Man har heller ikke altid styr på det. For eksempel, så kan jeg nogle gange komme til at skulle spille lidt svagt og sådan noget også. Hvis man nu spiller lidt, og så skal man lige hive et eller andet, og så kommer man til at hive fat i trompeten. Og så skal man lige være hurtig med at få den igen. Det sker, altså. Ja, og så er der jo pedalværket, som er unikt for et orgel, hvor man jo spiller med fødderne, og der spiller man jo basgangen i musikken, kan man sige. Og nogle gange har man så solo i pedalet. Shit. Det er for en meget kendt Buxtehude-værk. Jeg har ikke spillet lang tid, men det kan så være sådan et helt soloværk også i mange af Bachs stykker. Også det, jeg skulle spille her, der er jo en lang pedalsolo i. Betyder det noget, hvad fodtøj du er på? Ja, det gør det jo altså. Man har sådan nogle orgelsko her, eller det er faktisk bare en dansesko, jeg har købt i en balletbutik bag Det Kongelige Teater. Man kan også få organ shoes, som er specielt fremstillet til det her. Men de her er udmærket, synes jeg. Der er en lædersål, så man glider nogenlunde let henover pedalet, og så er der en lille hæl, så man kan ligesom nå og krydse over. Der skal være en lille hæl på. Der er enkelte organister, der spiller i bare tæer, men det forstår jeg ikke, hvordan de kan, altså. Men, når du nu både har dansesko på og skal kunne spille med benene, er organister gode til at danse generelt? Det tror jeg ikke, man kan sige desværre. Jeg er ret god til at danse. Nej, det er man ikke specielt. Men et eller andet motorisk har man vel øvet, så man har måske nogle hjernebaner trænet, det ved jeg ikke. Hvor længe har orglet været dit instrument? Jamen, det har det faktisk lige fra starten. Jeg har spillet klaver også. Jeg startede som 7-årig med at gå til klaverspil, men også inden da ville jeg gerne spille orgel faktisk. Og jeg var som barn meget fascineret af orgler, og jeg kan huske, at jeg tegnede orgler, og mine forældre gik jo i kirke, så der var jeg med, så det var der jeg så orglet, og jeg synes, det var et utroligt kraftfuldt instrument, og det var sådan helt fascinerende. Da du så begyndte at spille, kunne du nå helt ned til pedalerne? Og Ja, det kunne jeg godt. Altså, man kan jo skrue bænken helt ned, og så er der jo ikke så langt til pedalerne, så sidder der lidt længere op til manualet godt nok. Men jeg var alligevel 13 år, så det kunne jeg godt. Hvornår er det så allermest fedt at spille orgel i dag? Hvis man kommer til et stort instrument og spiller noget repertoire, som er egnet for det instrument, eller også et lille instrument, det kan også være fint. For eksempel så var jeg inde i Domkirken i februar måned og spille et stort stykke fransk musik af Vierne. Det er en orgelsymfoni, kaldes den. Det er sådan en kæmpe form på et kæmpe instrument med en kæmpe
i en kæmpe kirke med en masse af lyd. Det var en rigtig dejlig oplevelse. Og så helt modsat, eller noget andet, det var for eksempel, da jeg spillede i Fredensborg Slotskirke med det Comenius-orglet, som jo er sådan en gammel sag fra Christian 4's tid, som er sådan et orgel, som det ligner et stort klædeskab simpelthen. Men det har rigtig mange små søde stemmer, og det minder lidt mere om at spille cembalo, og det var dejligt på en helt anden måde. Der var sådan en helt intim kontakt med instrumentet der. Hvordan er det der med, at du har ikke dit eget instrument? Jamen, det er der jo flere grunde til, at man ikke har. Det er jo svært at have plads til et orgel, og det er utroligt uhyre kostbart at have. Orgler er dyre at lave, og de hører til i store rum simpelthen. Men så er man jo organist et sted, og så er man jo ligesom forvalter af et instrument i stedet for. Og det er jo et ansvar, som man så har i sin stilling over for instrumentet, og også om eventuelt der skal ændres lidt ved instrumentet, om vi kan forbedre det, eller mange steder så bygger man jo ting om, hvilket eftertiden så har fortrudt, at man har gjort det, ikke? Men ja, det er præmissen for orglet faktisk. Så mens du er her i Gentofte Kirke, så er orglet her, det er dit? Ja, sådan føler jeg det lidt, ikke? På godt og ondt. Jeg kender det godt, og det har nogle styrker, og det har også nogle svagheder, som irriterer mig voldsomt. Du har studeret i Paris en periode. Hvad er det, der er med orgler og Paris? I Paris, der har de jo en fantastisk tradition inden for orgel, og det kulminerede vel i starten, eller slutningen af 1800-tallet og i første halvdel af 1900-tallet. Og det er jo der, Messiaen kommer fra, og César Franck, som er måske den største orgelromantiske komponist overhovedet. I St. Clotilde var han organist. Så der er en kæmpe tradition. De har jo også fantastisk mange store, smukke kirker og rigtig mange store orgler. Og med orglerne så er det altså en bygger, der hedder Caville, som har lavet langt største del af den, der fra slutningen af 1800-tallet. Det er altså et mega inden for orgelmusikken, specielt det romantiske. Også de har en meget rig improvisationstradition der, hvor de stadig har udviklet den til noget mere moderne nu, men der er en meget lang tradition for at improvisere i Paris, som var meget spændende også at studere.
mange historier om, at en type musikere er på en måde, ikke? At messingblæser er på en måde, og brassister er på en anden måde. Hvordan vil du karakterisere organisten? Brune blæser, jeg ved ikke. Pibe, jeg ved ikke. Jeg ryger ikke pibe i hvert fald. Men ja, lidt småfjollet måske. Sopranen Tine Skat Mathisen har fået